væltet mange delegationer fra Danmark til Egypten. Blandt andet dengang den økonomiske eller handelsdelegation, der har været med sammen med dronning Margrethe, dengang de har besøgt Egypten i 1986, og det er det, der har medvirket til, at jeg har fået de kontrakter hernede for første gang. Jeg har set Egypten, at jeg kommer fra Danmark samtidig, men jeg har set, at Egypten er et land, som har behov for alt, simpelthen. Alt. Et stort land med mange muligheder, store antal indbygger, men har behov for alt. Lige meget hvilke industri har de behov for, lige meget hvilke, selv regnvand, det har vi behov for, fødevareprojekter, det har de behov for, miljøprojekter og sikkerhedssystemer og alt. Og derfor så det er, når man kommer fra et lille land, har næsten alt, hvad vi kan få af livsstandard. Og kommer til et sådan land, som har behov for alt, så siger lige meget, hvilke projekter kan man gennemføre i Egypten. Hvis man gennemfører det rigtigt, så kan man få succes med investering. Især på den veluddannet arbejdskraft, som man kan få så billigt. Lige for her, I kan se. Og det er en af de flotteste moskéer, der eksisterer i Egypten. Bygget på det tyrkiske stil. Og hvis nogen har været i Istanbul, så har man set det samme vartegn til Istanbul, som vendte citadellen. Det er akkurat næsten en kopi af dette.